Og min næste gæst, det er Merete Gundersen, som er holistisk psykoterapeut og coach og forfatter og kommer fra Espergærde, hvor hun blandt andet har et sted, der hedder Livskilden, og hjælper folk til at finde ud af noget med deres højere bevidsthed. Velkommen til dig, Merete. Tusind tak. Det var dejligt, du ville komme og være med. Jeg glæder mig rigtig meget. Meget spændende ting, du beskæftiger dig med. Men det var sent i dit liv, du kom i gang med det, du gør nu, ikke? Ja, der er ikke stået i mine kort, at jeg skulle blive forfatter, eller at jeg skulle have et institut, og at jeg ligesom skulle have mit eget forlag og lede alle de ting, jeg har kastet mig ud i. Først da jeg var omkring sidst i 40'erne, tæt på de 50 år, fik jeg det man kan kalde en vision. En dag jeg var hjemme hos mig selv, og ikke rigtig kunne komme i gang med dagens gøremål, stod jeg i mit badeværelse og kiggede ind i mit spejl, og så kunne jeg mærke, at der skete noget omkring mig, som var ret usædvanligt, noget jeg ikke var vant til. Og så fik jeg en tilskyndelse til, at jeg skulle gå ind i mit soveværelse, knæle ned foran min seng, noget der var ganske uvant, noget jeg aldrig har gjort eller beskæftiget mig med. Og så lukkede jeg øjnene og foldede mine hænder, og så jeg Jomfru Maria i et indre syn, en vision kan man kalde det. Og så fik jeg faktisk at vide, hvad det var, jeg skulle beskæftige mig med i mit liv de næste 12 år. Der havde du åbnet dig for det. Sandsynligvis har du ligesom alle andre været i et travlt liv, hvor du ikke har haft tid til så meget. Ikke? Det er rigtigt, Carsten, men jeg vil sige, at i årene op til den her meget store oplevelse, der havde jeg faktisk taget mig af min fysiske krop og min fysiske sundhed, fordi jeg havde levet rigtig, rigtig usundt. Jeg har røget sådan 30-60 cigaretter om dagen og drak lidt vin og levede meget om natten og havde faktisk en ret toft liv, travlt liv også. Jeg har 4 børn og var gift og boede i Spanien på det tidspunkt. Men pludselig var der en i min omgangskreds, som fik sat det ene ben af. Og så blev jeg faktisk egentlig rigtig bange for det liv, jeg levede. Og der tog jeg mig så af og se at finde ud af at leve noget sundere. Og der stødte jeg selvfølgelig på dig og din kunde og mange andre mennesker, læste bøger, gik til kinesiologi for at få rettet op på alle ubalancerne i min krop. Og det brugte jeg som sagt de der 6-8 år på. Og så var det på en eller anden måde, at jeg var rede til at komme i kontakt med min ånd, hvis man kan sige det sådan, eller min sjæl. Ja, det har været sådan en slags renselsesproces, du har gået igennem, ikke? Ja, uden jeg vidste, kan man sige. Uden jeg sådan forbandt det med noget særligt spirituelt eller noget særligt åndeligt. I slutningen af, at jeg tog mig af mit helbred, der kan man sige, der var jeg sådan begyndt at åbne mig lidt for, hvad den der spirituelle, åndelige verden var for noget, hvad var healing for noget, hvad var meditation for noget, men fuldstændig i det små, vil jeg sige. Egentlig ikke rigtig bevidst. Så der skete jo rigtig meget i mit liv lige der omkring, og da jeg fik den her store vision, der græd jeg rigtig, rigtig meget, fordi jeg tænkte, jeg er husmor, jeg har 4 børn, jeg bor i Spanien, jeg har kun et sommerhus i Danmark. Jeg kunne nemlig gå ind og åbne min computer, og så kunne jeg skrive ned på min computer alt, hvad jeg skulle lave. Jeg skulle skrive 8 bøger, jeg har aldrig skrevet en artikel, jeg har aldrig skrevet en bog. Jeg skulle undervise, jeg skulle ud og holde foredrag i landet, jeg skulle lave radio, jeg skulle være brevkasseredaktør. Det hele kom sådan nærmest lidt ligesom en indre film. Men heldigvis var jeg så heldig, at jeg meget hurtigt traf en kvinde, som hjalp mig rigtig godt til rette, der boede nede i Spanien, som ligesom kan se ind i den anden verden. Og da hun møder mig, der 3 uger eller en måned efter, der går hun hjem. Hun vidste ikke noget om det, for det havde jeg ikke fortalt til nogen. Så går hun hjem og sætter sig ned og skriver ned og kigger på mit liv og får ligesom at vide, hvad jeg skal lave i mit liv. Og det sender hun til mig i en lang fax. Og det stemmer fuldstændig overens med det, jeg selv vidste, jeg skulle lave. Det har været en clairvoyant. Det var en clairvoyant, ja. Og så det blev jo rigtig, rigtig skelsættende for mig i mit liv, at jeg fik den oplevelse. Hvad sagde din familie til den pludselige ændring af dig? Altså jeg må jo så nu bare, jeg må erkende, at min far var jo psykisk syg, det samme var min mor. Så jeg er vokset op med psykisk sygdom. Jeg vidste instinktivt, at jeg ikke selv var syg. For der sker nemlig det, at jeg meget hurtigt kom til et lille bitte kursus i
hvor man skulle træne clairvoyante evner. Og det blev holdt i Spanien i en stue, og der sad jeg inde og skulle meditere for første gang. Og så blev vi bedt om at skulle bruge nogle ganske bestemte teknikker, og det gjorde jeg. Og jeg var jo naiv og åben og fuldstændig, fordomsfri. Så jeg gjorde det, jeg blev bedt om. Jeg blev bedt om, at man skulle med bevidstheden vandre ud af sin ryggrad og op igennem sit hoved, og så ud i universet, og så vil der ligesom stå nogen på den anden side og tage imod en. Og det gjorde der også hos mig. Pludselig for mit indre blik, så ser jeg min mor, som var død, og min far, som var død, og min søster, og flere andre familiemedlemmer. Og det fortalte jeg faktisk ikke til nogen, fordi jeg vidste jo ikke, hvad det var. Så jeg var bare i den her gruppe hele aften, og da jeg kom ud, sidder min mand i bilen, og der skal jeg jo fortælle ham om den her oplevelse, og jeg er jo lidt beklemt, fordi han er smed og beskæftiger sig slet ikke med de her ting. Og han vidste jo godt, at min far havde været syg, og min mor var syg. Og jeg siger til ham, inden vi kører, så vil jeg gerne have lov at fortælle dig om noget fantastisk, jeg har oplevet. Og nu håber jeg ikke, at du siger, at jeg er syg. Og så fortalte jeg det, og så sagde han lige så stille, Merete, når du fortæller det der, så ved jeg, at det har været din indre virkelighed. Og det er noget, du har set og oplevet. Og jeg ved godt, du ikke er syg. Og så startede han bilen, og så kørte vi hjem. Det er en mand, hva'? Det er en mand, det må man sige. Jo, men det er jo selvfølgelig nødvendigt at få noget opbakning fra ens familie, når man giver sig ud på en sådan ændring af tilværelsen. En mission, ikke? Jo, altså jeg kan sige det på den måde, Carsten, at det var svært for mig, og det var selvfølgelig også en omvæltning, fordi jeg jo havde været husmor, og jeg havde jo været husmor med stort H, kan man sige, fordi min mand har haft virksomhed, og ham havde jeg jo hjulpet i alle de år, han drev virksomhed. Og jeg havde jo passet mine børn og bagt og alle de der ting, og nu skulle jeg ligesom Nora i et dukkehjem til at vandre ud i verden. Men der, hvor det var værst, det var sådan set for mig selv, fordi jeg havde jo ikke nogen selvtillid eller selvværd, kan man sige. Og det skulle jeg jo først til at bygge op, for at det kunne, alt sammen kunne blive en realitet. Det var en lang rejse. Ja, det tænker jeg da nok, det har været. Men du har jo haft en vældig hjælp til det, ikke? Det har jeg.